vældig sjove nogle år. Ja, så kommer jeg til noget mere tricky. Har du været involveret i illegale aktiviteter på venstrefløjen? Det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Altså sådan aktioner, der måske... Altså, jeg tvivler på, at jeg har med det, fordi min holdning har faktisk altid været, at man skal kunne stå fuldstændig inden for, hvad man gør, og der skal kunne kastes lys på det, man laver. Altså en ikke hemmeligholdende. Men i de revolutionære miljø, der er jo, i hvert fald i vore dage, og det har der jo også været tilbage i 60'erne. Altså jeg har gået i demonstrationer, jeg har stået på den amerikanske ambassade. Hvad skal man måske kalde det? Altså man går ind for vold, for eksempel. Men det har jeg, det er jeg ikke gået ind for. Ja. Nej. Og dengang der var den store, men man dyrkede Baader Meinhof-gruppen i Tyskland, var jeg slet ikke med til det. Jeg brød mig ikke om det. Altså jeg brød mig ikke om terrorismen, som rammer uskyldige mennesker. Ligegyldigt hvor den finder sted, bryder jeg mig ikke om den terrorisme, der rammer ned og rammer uskyldige. Jeg er tilhænger af, at man prøver at myrde Hitler. RAF, de prøvede kun på at forrette på mennesker, som de decideret mente var skyldige i noget. De har jo ikke lavet... Altså, de har jo ikke pumpet til fedt. Nej, men det er rigtigt, men nej, men jeg har ikke været på den det gjorde du ikke? Nej, okay. Slet ikke. Nej, der må jeg skuffe dig. Okay. Så kommer jeg til endnu et måske lidt dumt spørgsmål. Men altså, jeg kan også se, at jeg har aldrig været nede med politiet. Altså, de har jo prøvet at trævle mange ting. Du har aldrig været i konflikt med politiet? Okay. Er du bange for at komme i konflikt med politiet? Ikke hvis jeg har min samvittighed i orden. Aha. Så vil jeg ikke være det. Men jeg ville meget nødig mistænkes for at begå økonomisk ulovlighed, for eksempel. For det ville jeg synes, det ville være stærkt kompromitterende. Nu kommer der altså et lidt dumt spørgsmål. Har du haft nogen kontakt med den russiske efterretningstjeneste? Højst sandsynligt. Det har du? Jamen, jeg mener, det var fuldt. Altså, jeg har jo været spist pindemader på ambassaden, og jeg har snakket med embedsmænd, og formodentlig var der boede der en efterretningsperson på den gang på kollegiet, hvor jeg boede. Men jeg mener, jeg har ikke lavet aftaler med dem. Har du truffet kontakt med dem, da du var i Rusland? Jeg kan sige det ikke. Nej. Men der skete en meget mærkelig ting, da jeg forlod Polen, efter at have været i Polen i 1,5 år. Der blev jeg da jeg skulle hjem, trukket ud af toget, og alt blev undersøgt ved grænsen af polakkerne. Alt. Og jeg blev kropsvisiteret. Det var forfærdeligt traumatisk. Altså hver note i mine bøger blev gennemgået. Og da jeg så kom hjem, skrev jeg det straks til den danske ambassade i Warszawa og sagde, at jeg forstår ikke, vi nyder det hele her. Og kort tid efter blev jeg kontaktet af det danske politi. Og så var jeg til forhør, og der blev de ved at spørge mig, hvorfor jeg troede, det var sket. Og der sagde jeg, at jeg er overbevist om, at en af dem, jeg har haft med at gøre dernede, har været i efterretningsvæsenet, eller har været noget dobbelt, firedobbelt, og jeg tror endda, jeg ved, hvem det er. Og at man har ment, at jeg transporterede noget ud, et eller andet, at jeg var kurer for noget. At du simpelthen var spion, vestlig spion. Det er narkokurer. Og så siden der har jeg aldrig hørt fra politiet, men der var jeg til mange timers afhøring. Hvornår var det tilbage i 60'erne? Vent lige lidt. Jeg kom til Polen i 64. Det må have været i 65, tror jeg. Efteråret. Eller 66. Da du kom hjem til Danmark, der blev du taget i forhør af politiet, af det danske politi? Altså før jeg blev taget i forhør, fordi jeg skrev til den danske ambassade og sagde, at alt er blevet endevendt på mig, da jeg forlod landet. Jeg havde jo mange gange rejst ind og ud, uden det var sket. Ja. Men det var helt tydeligt, at de havde mig på de polske myndigheder. Ville se, hvem jeg var, nu da jeg forlod landet. Men så senere hen har jeg nemlig hørt, at
Jeg blev nemlig mange gange i Warszawa Altså- kontaktet af en meget elegant mand fra universitetet, som havde en påfaldende interesse for mig, og det var fordi, han havde en veninde i Danmark, og han ville gerne have lært ham dansk og så videre. Jeg tror helt bestemt, det var ham. Fordi jeg forstod aldrig hans interesse for mig, og jeg brød mig ikke rigtig om ham, Nej. og prøvede at undgå ham. Men til det sidste prøvede han at kontakte mig. Og der har jeg mange år senere hørt en dansk pige sige, jamen han var der også et eller andet efterretningsmæssigt, eller et eller andet. Og der har jeg ikke haft evne til at tænke som kriminalforfatter, hvad det var, han ville mig. En dansk Hvem pige, der han kendte ville. ham måske? Ja, som vist nok havde været kæreste med ham. Altså, hvad han ville have mig til et eller andet ting, hvor jeg altså har prællet af på mig hele tiden. Men var det da du skulle rejse fra Polen til Danmark? Til Danmark. Da jeg skulle ud af Polen med alle mine ting, altså med mine vadsækker og mine billeder rullet sammen. Okay, da du forlod Polen. Da jeg forlod Polen efter at have været der 1,5 år, altså efter at have rejst ind ud mange gange, men med mine billeder i blindrammer, og mine noter, og mine lommebøger, og mine dagbøger og alt. Det var der, jeg var igennem den helt store tur. Så der har de altså ment, at jeg havde noget med, eller var med i noget. Og det var du så ikke? Overhovedet ikke. Ja. Men jeg kunne tydeligt mærke, at altså, den danske ambassadør, som så godt kunne lide mig hernede, men prøvede at spørge, om ikke jeg ville være kulturattaché på ambassaden, selvom jeg ingen uddannelse havde. Han kontaktede altså det danske politi, angiveligt tror jeg, fordi han synes, det var krænkende for mig, hvad jeg havde været igennem. Ja. Og så tog politiet mig i forhør, og siden der har jeg aldrig hørt fra politiet. Så det vil sige, at jeg står ikke på de interessante steder der. Og jeg tror, det er fordi, at jeg har været for naiv, eller rent ud sagt, ikke har haft en skid interesse, og heller ikke kunne købes for penge. Altså, jeg har ikke haft en skid interesse. Hvorfor skulle jeg har ikke været det menneske. Jeg var jo fremt interesseret i moderne lyrik og i Dostojevskij, ikke? Ja. Jeg har ikke været interesseret i de eventyr, og heller ikke været interesseret i de penge. Men senere har du haft kontakt med KGB? Nu skal du lige passe lidt på. Jeg siger, der var vel KGB overalt. Så det skal da ikke undre mig, om jeg har talt med nogen. Men jeg ved bare ikke, hvem de er. Og det er ikke sådan, at du har modtaget betaling for et eller andet? Ej, så vil jeg jo være fuldstændig. Men der har været folk, som for eksempel Jacob Høj, der faktisk også har arbejdet for KGB, uden at selv var klar over det. Jamen, jeg har jo aldrig nogensinde fået penge. Jo, jeg har fået deres stipendier. Ja, jeg har da fået en flaske snacks. Jeg er da engang blevet spurgt fra ambassaden, der sagde, at der er 3 forfattere, må de komme hjem og besøge dig. Så sagde jeg, det må de sgu gerne. Så kom der en kultur, der siger med, som vi havde en flaske vodka med. Ja, det kan du tro, jeg har fået. Ja, det kan du se, om du kan få noget ud af. Men stipendier, hvad mener du med det? Det var statsstipendier, formidlet gennem det danske udenrigsministerium. Til at læse eller til at... Jeg søgte, jeg ville gerne til Østeuropa, ikke? Så gik jeg ind på Undervisningsministeriet og fik alle papirerne, eller også var det Udenrigsministeriet. Jeg tror, det var Undervisningsministeriet. Og der fik jeg så oversigt over hele verdens lande, vi har kulturaftaler med. Og så kunne man se, hvis man søger til, og så slog jeg op på side 27, Polen, så skal ansøgningen stiles til. Og det var udvekslingsstipendier. Sådan så danskerne gav 10 stipendier til Polen, der gav 10 stipendier til Danmark. Okay. Og hvem ville ned? Det var kun folk, der studerede slaviske sprog, eller historie, eller der var en eneste dansker uden mig i Leningrad, og det var en fremragende dirigent, Peter Ernst Lassen. Han var derovre for at lære at dirigere. Han sagde, at han havde aldrig nogensinde fået så god en undervisning i hele sit liv, som den, han fik ved Leningrads symfoniorkester. Et af Leningrads store symfoniorkester. Han og jeg var de eneste danskere. Men du kan tro, at jeg ikke skulle have noget af at modtage penge fra nogen som helst. Ja, du er da sindssygt. Ja, nu har vi været lidt inde på det her med de politiske problemer i vores tid, eller i dag, sådan i Danmark og rundt om i verden. Det har vi måske været lidt inde på. Hvordan du stiller dig i forhold til rent politisk her i dag. Mm. Ja. Du har noget at tilføje omkring det måske. Du siger, du er ikke medlem af Kommunistpartiet mere. Nej, der meldte jeg mod 82. Ja. Er du politisk aktiv i dag?
Nej, men jeg har tit på en eller anden måde hjulpet indvandrersagen. Altså jeg har illustreret 2 indvandrerdigtere, og når jeg siger hjulpet, så er det fordi, det er jo 0 kroner. Og har haft en hel del kontakt med indvandrerkurser. Altså indvandrersagen synes jeg er en god sag. Er du skuffet over kommunismens fald? Ligesom at dårligt kan falde. Hvis det viser sig, at en ting er korrupt, så skal den korruption afsløres. Skal den. Hvad mener du om det, der så selvom er de er ens sket bedste bag? venner. Og jeg mener, det er tragisk, at der afsløret så stor en fattigdom. Og så stor en forurening. Det mener jeg er meget tragisk og meget smertefuldt. Og så synes jeg, de tragiske meddelelser om, at østtyskerne føler sig meget dårligt behandlet af vesttyskerne, men der tror jeg bare, at det skal vi lige nok finde ud af i løbet af de næste 10 års tid. Så synes jeg, det er helt grufuldt, den efterretning, der går om perverteringen af det russiske samfund, hvad angår kriminalitetens udbredelse og mafia. Og der synes jeg, det er forfærdeligt, fordi der har været mange gode, jævne russere, som egentlig har været meget, meget ordentlige mennesker. Og det er som om, at de står nøgne og ubeskyttet over for den kriminalitet, der vælter ind over landet. Jeg synes virkelig, det er tragisk. Og der kan man se, hvad der sker, når jernnæven pludselig slipper grebet. Så kommer der også nogle frygtelige eftersmæk. Det er ikke sjovt for dem. Samtidig har ministeren troet med, at nu vil der bruge borgerkrig ud i Rusland. Og de holder jo Skansen nogenlunde nu. Må jeg låne toilettet? Ja. Nu er meget af det her har vi talt om. Jeg troede på et tidspunkt, eller jeg vidste ikke, hvorvidt du er jøde eller ej. Altså det er jo ikke efter en jødisk definition. Jeg er kun af svag jødisk afstamning. Men altså hvis nu min oldefar var kineser, så ville jeg jo være af svag kinesisk afstamning, ikke? Jo. Men det betyder et eller andet for mig. Altså, eller jeg har forstærket en interesse for det jødiske hos mig. Hvordan stiller du dig til Israel? Jeg er meget interesseret i Israel. Og synes, at den fredsproces, der er i gang nu, er ret fantastisk og det eneste rigtige. At bytte de besatte territorier for fred. Så Israel ender med at blive lige så lille, som det var. Nej, det bliver aldrig lige så lille, som det var ved sin oprettelse i 48, men næsten lige så lille. Altså, som Jylland. Et meget interessant land. Så du er sådan set heller ikke zionist? Nej, men altså, jeg er tilhænger af statens Israels eksistens. Der er nemlig ikke helt klar over, hvordan man definerer zionisme. Fordi zionisme er jo, betyder vel egentlig tanken om hjemvenden til Palæstina. Jeg tror egentlig, det er det betyder. Altså, jeg er tilhænger af statens Israels eksistens. Ja, det er jeg. Og jeg er tilhænger af, at der bliver skabt en fred. Og også at araberne kan slippe for at spille alt det krudt, idiotiske krudt på den sag. Det er et meget interessant land. Meget inspirerende land, Israel. Kunstnerisk meget inspirerende. Du har været der flere gange? Jeg har været der 4 gange. Ja, 4 gange. I sommer var jeg nede med en lille kunstgruppe, vi har, og optrædet i nogle kibbutzer. Synger og spiller og udstiller. Hvordan stiller du sig i forhold til PLO?
Altså, det er jo helt naturligt, at der opstår et PLO. PLO er jo en forhandlingspartner for Israel nu. Og hvis jeg var palæstinenser, ville jeg være medlem af PLO. Helt sikkert. Du var medlem af Kommunistpartiet i 10 år. Ja. Var du, havde du nogensinde poster inden for partiet? Kun det, at jeg sad i det, der hed det centrale kulturudvalg, sammen med en række meget, meget sjove folk, som i dag alle sammen er aktive, altså ikke nogen, de sidder ikke på bodega og græder ned deres guldbajer, kan jeg godt fortælle dig. Altså det er for eksempel filminstruktøren Erik Clausen, ikke? Hanne Reintoft, Kjeld Amundsen, som er leder af Designskolen, Carsten Klante, som laver Kulturnyt i radioen hver dag, et par journalister, som ikke er helt så kendte. Altså, det var nogle dejlige folk. Men det er den eneste post, jeg har haft at sidde i det udvalg, hvor vi skulle simpelthen sætte gang i partiets kulturliv. Og det lykkedes os også, indtil vi fik problemer, men i den forstand, at vi havde de der flotte Land og Folk-festivaler en gang om året. Det har du ikke oplevet. Men hvor man lavede en festival over 3 dage, men du har ikke oplevet det på sin storhedstid. I sin storhedstid, så var der jo altså 30 garage-rock-orkestre, ikke? Jeg er 30 år gammel, altså. Jeg er lidt ældre, end du vil til. Jeg ved ikke, hvor gammel du troede, jeg var. Jeg tror måske, du var lidt yngre. Hvor gammel troede du, jeg var? 26. Ja, jeg tror. Jeg har været på Land og Folk Festival. Det var det. Vi satte gang i Land, altså vi var med til at sørge for, at der hele tiden var et kulturliv. Og et højt kvalificeret kulturliv, ikke? Og sørge for, at hele den nye musik kom med og alt det der. Og så havde vi jo gamle Scherfi dengang, som vi snakkede med Hans Scherfi. Ham var jeg meget gode venner med. Var du... Nu ved jeg ikke med DKP, men var det ikke et revolutionært parti? Jo. Altså, der var ikke aktiviteter i gang, der gik ud på at starte en revolution? Nej. Du husker, det var et ganske lille parti. Alt for lille. Men lige efter krigen havde de jo 18 mandater i Folketinget, altså fordi det var jo meget afgørende under krigen stod kommunisterne jo meget, meget flot i modstandsarbejdet. Meget, meget flot. Og fik også derfor af den danske stat forærende det hus, som var DKP's hus i Bredegade, som tak for indsatsen i modstandsarbejdet. Så det du sådan set beskæftigede dig med, det var mere noget rent kunstnerisk? Ja. Det har det hele tiden været noget mere kunstnerisk? Ja. End det egentlig var noget politisk, kan man måske sige. Det politiske var sådan... Det var det, vi kaldte kulturarbejde. Kan man sige. Det vigtigste for dig var det rent kunstnerisk? Ja. For jeg er jo ikke politiker. Og hvad med tilbage i 60'erne, der var det, og du siger, det var naivt. Det var ikke sådan noget... Ja, det var naivt og skægt. Ja, det var ikke sådan, de er autonome i dag, eller sådan noget. Men lidt i 60'erne, altså i begyndelsen af 60'erne gik jeg på Kunstakademiet, og i 1964 tog jeg til Polen. Og så kom jeg først hjem ved årsskiftet 67, 68, altså jeg kom hjem lige før ungdomsoprøret brød ud. Ja. Og så var jeg virkelig med i ungdomsoprøret i 68. Med alle mulige ting. Og da så ungdomsoprøret gik i forskellige retninger, og nogle blev de rene blomsterbørn og flipper og hasrygere, så var vi en anden gruppe, der gik ind i DKP. Og det var Røde Mor, var det alle sammen kommunister? Nej, ikke alle sammen. Det var halvdelen af os var kommunister, jeg tror.